Thank you.
Det gamle kulgasværk er blevet kaldt den sorte baggård. Med varmt, sort, beskidt arbejde, med tjære, myremælk, ammoniak, sol og dårlig luft osv. Men ikke desto mindre har det været en god arbejdsplads, hvor tonen og ånden og trivsen var i højsædet. Og vi har mange personalegoder, såsom Sommerhuset, Hjælpefond og tilskud til vores mange personaleaktiviteter. Det skal firmaet naturligvis have mange tak for, og det har været med til at svejse os sammen, så der har været et virkelig godt fællesskab. Funktionærgruppen på det gamle kulgasværk siger tak til alle for et virkelig godt samarbejde igennem årene. Skal vi hæve glasset og ønske hinanden held og lykke fremover.